videre til semifinalen. Hvordan har I det lige nu? Fantastisk. Vild kamp. Svær kamp i hovedet at løse. Jeg føler egentlig, at vi får en kongestart på andet sæt, men jeg synes, de havde netkanten med sig, og de havde servostimerne med sig, så det endte med at blive noget rigtig rod, men jeg er glad for den måde, vi trækker os ud på. Bedste resultat ved Denmark Open. Var det lidt nerve derinde? Ja, det var der. Det er fedt at spille i sådan en kulisse, og det giver det lidt ekstra nerver. Men altså, jeg synes, vi brugte det på den helt rigtige måde derinde. Ja, folk var med os derinde, så det var en fed oplevelse.